Din bolig er ikke kun dit hjem. Det kan også være nøglen til økonomiske muligheder. Har du hørt om lån i friværdi? Hvis du har en bolig, kan det være, at du har bygget noget friværdi i din ejendom over tid. Men hvad er fordelene ved friværdien, og hvordan kan du udnytte det? Friværdien er den forskel, som er i din boligs markedsværdi, og det, som du skylder i boligen. Og det interessante ved det er, at du kan rent faktisk tage lån i den friværdi. Fordelen ved at tage lån i din friværdi er, først og fremmest, så er renterne lavere end ved sædvanlige forbrugslån. Det kan være en god økonomisk mulighed for at finansiere eksempelvis større udgifter til renovering eller købe sommerhus. Derudover så giver et lån i friværdien dig fleksibilitet. Du kan bruge pengene præcis som du har lyst til. Hvad end du har lyst til at forbedre dit hjem, tage på en større rejse eller måske investere i en ny forretning. Men ligesom som alle andre finansielle beslutninger, så er det en god idé at rådføre sig hos en rådgiver inden da og overveje alle aspekter, der er i det. Lån i friværdi. Når du overvejer at forvandle dit hjem til økonomiske muligheder, er det her værd at overveje.